Så er vi klar til det hele gælder om. Finalen mellem de to hold fra Øst. København Futsal møder JB Futsal Gentofte. Og det vi kunne høre lidt på de to træner, som siger, der er positivt. De prøver ikke at skubbe favoritværdigheden over på det andet hold. De siger, at det er en 50-50. To hold, der kender hinanden rigtig godt. Hvad tror du, vi kan forvente her, Mikkel? Ja, det er jo klart, det er jo grand finale. Altså, det er de to bedste hold i ligaen i år, og de seneste år. Altså, de er skiftet til at vinde det her DM-guld, og det er spændende at se, om København Futsal kan få generobret guldet, eller om det bliver drengene fra Jægersborg, der skal tage guldet med hjem igen. Det bliver spændende at se. Ja, og status på skaderne for København Futsal i går, det fortæller også lidt om, hvilken klubber, hvor meget de ved det her. Det er, at de får 2 skader og karantæne i går. Det gør så, at de har fået fløjet 2 spillere ind. En Rasmus Lytz og en Clemmy Clifford, som man blandt andet kender fra hans tid i FCK. Og det er 2 meget, meget kompetente fodboldspillere, der kommer med her. Ja, det er jo klart, det viser det som vi snakker om, det her med når det er dedikerede futsalklubber mod de her mere udendørs fodboldhold, som i år har vi haft Kolding og lidt Lystrup. At det er virkelig det, de vil, de her København Futsal og JB Futsal Gentofte. Altså det er det her, de arbejder for. Så er der den her ekstra gulerod over, ikke overhovedet over pengepræmien, men også, DM-guldet, at man går videre. At man går videre til det her UEFA Futsal Cup, hvor Danmark desværre indtil videre ikke har formået at komme videre fra den her første runde, der kommer. Men det er jo også svært, fordi vi bliver seedet, så det er jo svære modstandere, der kommer, og som sagt, futsalen er på vej i Danmark i en positiv, meget, meget positiv retning. Ligesom det er sindssygt vigtigt og gode lærepenge for Lystrup og med til Final Four, så er det jo sindssygt gode lærepenge at komme med til det her UEFA. Absolut, fordi danske klubber kommer ind og se dem her som virkelig fuldtidsprofessionelle. Nu snakkede vi lidt i går omkring nogle af de her landsholdsspillere fra det danske futsal-landshold, som har valgt at smutte til Spanien og Italien for at leve af det her fodbold. Ja. Som vi lidt kunne høre på Bo, så kan det gå hen og blive en rigtig taktisk affære det her, men til gengæld med en masse intensitet og en masse fight, og jeg kan godt sige, når jeg har taget på Mikkel Meyer, at vi glæder os rigtig meget til den her kamp. Ja, helt sikkert. Det er jo 2 hold, som mødes i Østkredsen også, hvor de sådan set vinder en kamp hver, så det viser lidt om, at de er meget lige, de her 2 klubber. Så er vi klar til at få sat kampen i gang her. Mads Falk starter ind så anfører for, for Gentofte holdet spillede en rigtig, rigtig god semifinale. Ja, sammen med nummer 2 hernede, Zakaria, dominerer ligesom det her bagspil. Altså vi allerede præcis en kombination mellem de 2 spillere. Zakaria, der går dybt, og Mads Falk, der prøver at finde ham. Spiller Zakaria, som han gjorde i går, så kan han godt gå hen og blive turneringsspiller. Ja, absolut. Ja, Clemmy Clifford, der starter på banen simpelthen. Og bruger til Zakaria. Og bliver trækket for langt her. Nej, det er så for... Clemmy Clifford. Der ligger på det en ren tackling. Det ligner lidt en ren tackling. Ja, næsten går helt rent ud, vil jeg sige. Og stor... der er virkelig tænding på nu, har fyldt halv, der er kommet her igen. København Futsals bænk står op og vil gerne have givet det her gule kort. Ja, det fik jo kæmpe betydning i semifinalen, kunne man se med det her gule kort. Så endte man at give en udvisning til København Futsal i deres semifinale. Ja, ellers en fremragende spiller, Amin, der ikke bliver nødt, altså han bliver smidt ud, og desværre mangler vi ham i finalen.
Men også to forskellige spillestiler mødes her i forhold til både opbygning og også hvordan man vælger at forsvare. Og det bliver også spændende at se, hvordan de får løst det her, de to hold. Ja, det halvhøje pres her fra København Futsal. Så det betyder selvfølgelig, at JB Futsal her skal ære. Nu bliver de også godt presspil her fra København Futsal, men det kræver meget af JB, at de skal løbe rundt om det her høje pres. Hvor JB mere går ned og tager den her klassiske 2-2'er i futsal. Ja, det er ved den formation, vi har set mest fra herresiden af. Ja, så godt taget med sig ind. Meget sikkert. Der er ikke rigtig nogen løber dybt her, så ligger han. Ja, giver han bolden væk. Kan ikke blive fanget af den her 4 sekunders regel. Nej. Og så er man nødt til bare at kaste ned til indspark. Men fint nok indspark, trods alt få skubbet spillet lidt frem. Ja. Ja, det er må være løsning, helt klart. Den taktiske løsning kan man ikke finde nogen, når man er tæt på de 4 sekunder, så lægger man op i en anden ende, og så kan gå op og lægge et højt pres. Hård duel her. Tobias, han er oppe igen her, eller... Tobias Overlader, der spiller en god semifinal i går. Rigtig god semifinal. Jeg ved ikke, om han har fået lidt blod på tøjet og slået læben, ser det ud til. Han har slået hovedet i stedet for. Han vælger at blive inde. Han melder sig klar. Nej, han vælger at løbe ud. Ja, jeg tror, han bliver halvt beordret. Ja, ud. Lægestad bliver hen og kigge på Tobias. Håber han er okay derude. Godt presspil her af JB, der får presset København Futsal til at lægge den ud over sidelinjen. Altså okay tænkt her af anføreren Mads Falk. Godt brudt derinde af Kim Hovgaard. Og snart må vi så skal have Kevin også ind og fyre kanonen af igen. Vi ved i hvert fald, at hvis vi kommer op på de her 5 frispark, så er han klar derude. Ja, lige præcis. Ja. Rigtig fin start, jeg synes, at Mikkel masser af intensitet i den her kamp. Ja, du kan mærke, at det her det er simpelthen det, de lever og under for. Det er også de æren, der er på spil. Det er to hold, der ser hinanden og kender hinanden godt internt. Der er meget mere end bare DM-guldet på spil her. Ja, det vil være fint til den næste landsholdssamling, at så komme med DM-guldet over for nogle af de andre selvfølgelig. Ja. Morten Larsen der ikke lige får sat den rigtige pasning på her. Ja, god dybdebold mod Findalen. Findale var også en af dem, som spillede rigtig mange minutter i går, og faktisk spillede rigtig fornuftigt i semifinale. Ja, han er vigtig spiller for holdet. Stabil spiller og en god spiller til at bryde det her opspil fra modstandere. Og det er vel en af de her kampe, Mikkel, som kan godt risikere eller håbe på at ske ud i forlænget straffe faktisk. Ja, vi vil jo gerne have så meget fodbold som overhovedet muligt. Og det er ekstra, det giver med en eventuel straffesparkkonkurrence, det er jo klart.
Der kommer det første saksespark. Saksesparksklering der. Ja. Og så er Kevin kommet på banen. Der er ikke rigtig nogen, der tror bagrummet. Nu må han lægge den op igen, kigge bolden væk igen. Så Rasmus Lys kommer på banen som en af de spillere, som er blevet fløjet ind til finalestævnet her. Grundet de 2 skader, den ene karantæne til København Futsal, en rigtig, rigtig vigtig spiller med en rutine. Ja, det er klart, at en Rasmus Luch med mange landskampe på CV'et kan give det her Københavnerhold en vis erfaring. Nej, ryger lige på forkert side her. Godt brugt af Musa heroppe. Ja, en lille misforståelse her. At de bruger Kevin derop som en target, men der kommer så ikke helt derop. Fin bevægelse her, Musa. Ja, en spiller, som viste fremragende teknik i går i flere aktioner. Så har vi fået Tobias tilbage på banen igen. Det er godt at se, han er klar igen. Starter simpelthen med et skud, selvfølgelig. Kan man sige, Tobias han er jo en af de spillere, som næsten er på hjemmebane i dag. En Sæby-dreng, der har valgt at få til København. Ja, Tobias var og er en fremragende hovedspiller også fra det her Jyllandshold op i Sæby, og var med til at opstarte det her Sæby-hold, som fik altså flere eller 2-3 landsholdsspillere på det her tidspunkt, og det var simpelthen fint af en klub som Sæby. Det er et fornuftigt spil her. Tror man lige, han er ved at blive fanget eller presset, så lægger han lige, lopper han lige hen i bagrummet. Rigtig fin bredde her er næsten med til at give. Der er så bliver kanon fyret af her. Første gang i dag. Må det ikke... han lader den igen. Jeg glemte Clifford alene med... Ja. Man har fået Louis på banen igen. Også en, der han spillede mange minutter i går. En rigtig dygtig spiller. Meget de er taktisk præget affære her. De er svært ved, at de kender hinandens styrker og svagheder. København Futsal følger med JB-spillerne i alle de her ude. Indkast der. Målkast. Cool løbebaner ser vi her fra København af. Og der er nogle af de tilfældigheder i det hårde spark, der lige bliver rettet af, eller... Det er klart, når målmandens udsyn er så begrænset, som det er her med først hans egen 4, og så løbende fra København Futsal, København Futsal. Men lidt kampbillede, at København de angriber, og Gentofte står og forsvarer, eller gerne vil sætte pres. Jeg tror, begge hold er faktisk tilfreds med at her ikke at have bolden. Ja, det tror jeg helt sikkert, at det var...
er noget af det, vi så i går, at de er virkelig dygtige i det her blokforsvar og så videre, og lever godt på de her omstillinger med dyb løb. En teknisk fejl i sjældent man ser det. Ja, det er den op over. God dybdebold der. Ja. Bliver lige ramt i tæmningen. Men rigtig fint, at den næsten med til at give noget bredde, så man har mulighed for at stå nogle gode bolde op, som de gerne vil. Ja. De får bruger lige lidt for meget ham her. Kommer lige på den forkerte side. God første berøring her. Så går det går det ellers rigtig stærkt. Morten Larsen skal simpelthen have bolden her igen, da han slipper den. Louis skal bare spille banden med ham der. Og højt pres her fra JB igen så. Kommer den? Nej, næsten selvmål. Selvmål her. Ja. Et godt løb ned i dybden her fra Zakaria, der er tæt på at kan tage den her bold med. Skal vi se, om der er en spændende dødbold. Ja, jeg bryder bolden op. Følger Tobias godt i landskabet der. Nej. To hold, der går så rigtig godt til hinanden her. Der bliver ikke... man skal virkelig spille godt for at komme til de store chancer. Skal prøve blive fanget dernede, ja. Lukker ham ned i... Det er farligt, hvis han får den med der. Skarp vinkler og forsøger at score på, men det kan selvfølgelig give den her berømte anbold, som vi har set en del mål på.
Så også en kamp, hvor dommerne virkelig skal være vågne her. Det er jo klart, at spillerne er tændte og klar på det her, så skal dommeren selvfølgelig også, og det virker rigtig gode dommer. I det hele stævnet her har der stort set ikke været noget som helst. Det er dem rigtig fint. Rigtig god fodsåler her. Fodsålen, ja. Ej, var det godt. God aflevering af anføreren her. Falk, en virkelig fantastisk aflevering. Skærer simpelthen ned gennem banen og forsvaret. Det er jo det her, som man bliver nødt til at gøre, når nu man kender hinanden så godt. Altså, det er det her 1-2, og så rundt om spiller, og så kan man håbe på lidt bedre afslutninger end den Morten Larsen. Han får stor chance, de tilspiller sig her. Ja, igen. Bliver lidt for spids, til han rigtig kan få kontrol over den. Han er lige ved at komme igennem derovre. Hele tiden de der løb, truerummer. Ja, ideen er fin. De bliver nødt til at udfordre hinanden på de små huller, der selv er rundt omkring i spillet. Banen er så stor, så vil der opstå noget bagrum eller mellemrum på et tidspunkt. Det skal I simpelthen så spille. Det er jo klart, i en så tæt affære som den her, så er det jo de berømte marginaler, der nok kommer til at afgøre den her kamp. Finde eller fyret kanonen af her. Vigtig clearing den Cavaliers. Tilfældigheder. Det var gode rullinger fra Clifford. Prøver de på at skyde sig igennem og håbe på bold, som snakkede om. For at trække forsvarsspillerne frem igen, også for at lave de her huller. Lige nu der står JB meget, meget dybt. Du holder rigtig bange for at lade fra. Man lægger tit bare bolden op, når man bliver lidt presset, så må man tage den en gang til. Rigtig fint spillet her af JB Futsal Gentofte, som stiller op i de blå trøjer, og København Futsal, som har valgt at dagens finale også op i pink.
Ja, så kommer det her. Ja. Ja, så kommer chancen. Det er ellers Mads Chiba, der er tæt på at prikke den her ind i målet. Og på et tidspunkt, så er man jo nødt til at åbne sig lidt mere op. Selvfølgelig, man bliver nødt til at satse lidt mere. Det første halvleg, det så vi også i går fra Gentofte. Altså det bliver meget... De havde nogle nervøse spil, og det er måske også lidt det, vi har set i dag, fordi de har ikke rigtig fået etableret de her angreb, som københavnerne de ligesom er kommet igennem med. Jeg skal simpelthen have nogen at spille sammen med nu. Ja, løbende kommer ikke hurtigt nok rundt om targetmanden. Så er en fin vinkel her. Godt spil her. Ja, lige før muligheden, da den kommer. Ja, spillet ind. Så er de er hurtigt hjemme og får lukket ned for omstilling her. Løb af Jakob Bakker. Det er selvfølgelig også nødvendigt i sådan en kamp her. Ja. Tobias, stor spil op på der. Bruger kommen godt. Ja, lægger man lidt op igen og håber på, at man kan få den ned i bagrummet her. Man kan jo sige, at det er meget taktisk affære, som også trænerne har lagt op til. Ja, og så forventede to hold, der lige kigger hinanden lidt andet og ikke vil lave de her fejl. Altså et mål vil selvfølgelig ikke gøre noget i den her kamp. Nej, kan man sige, altså for os er det næsten nemmere, at vi kommer til det lukke kampen rigtig godt op. Som det ser ud lige nu, så et mål til København, som tvinger JB til at komme lidt længere frem på banen. Ja, det vil ikke gøre noget. Nej, det vil okay. Lige noget detaljer der, ja. Der bliver lagt op imod store Tobias Overlade. Mistet skoen og røgnet her. Han vælger simpelthen at spille videre. En god lille fodsål fra Musa. Og nu kommer der en af de her, ja selvfølgelig. Ja. Ned i hjørnet. Giver bolden væk igen. Men det er okay, altså at få sit eget hold skubbet frem igen. Og det er jo spillestil, kan man sige. Ja, helt sikkert. Ja. Knap så godt her. Spille lidt hurtigt for at få flyttet rundt på forsvarsspillerne her. Må de gå ned og starte med de nye mønstre. Ja. Der kommer vist... frispark.
Kommer også et gult kort, tror jeg. Sandwich på Ibrahim her, ja. Et gult kort til netop indflået af Rasmus Lup. Hvad tror der skal ske nu med Martin? Jamen, jeg tror begge hold er rigtig friske med at gå til pausen 0-0 i forhold til kampen har udviklet sig til åbne sig. Men i forhold til lige her, der håber jeg på, at vi ser en af de her indøvede dødbolde, som bliver trænet rigtig meget på begge hold. Ja, der kom en tog. Han skulle ind for at skyde, og så ryger han ud igen nu. Præcis som så i semifinalen. Og han vel får skruet hat-trick på de her... Ja, akkumuleret. God. Findes det god teknik her. Finder prøver meget på åben udefra med sparkene. Og det kan være virkelig sådan en detalje, der skal til i forhold til, at den lige bliver rettet af, eller den lige rammer en pink. Giver en anden bold ind foran målmanden. Og igen, det er jo så anden gang. Også altså vigtigt er, at det er de to bedste hold, der spiller finalen i forhold til det Final Four-stævne, vi har set. Ikke, vi skal tage noget fra Lystrup eller Kolding i den første semifinale. Ja, som status er lige nu, og som det har været, så er det de her østklubber, som dominerer futsal i Danmark. Det er selvfølgelig spændende, det som Lystrup om de kan komme igennem og få drillet de her østklubber lidt til nogle af de senere Final Four, som de selvfølgelig håber på at kunne komme til. God duel her. Ja, der er ikke meget plads at vente på derude. Nej. Så derfor er bolden ude over sidelinjen. København Futsal, der kører det her mand-pres lige nu, i stedet for at gå ned i blokken. Det ser ud til at drille JB lidt. Det bliver bare rummet der. Spiller de hurtigt, her kommer det. Så kommer de foran 1-0. Kom lige præcis en af de her 1-2. Kom med hurtige kombinationer. Stor jubel. Helt naturligt for JB Futsal Gentofte bænken. Og her ser vi nemlig, snakker om, at de hurtigt spiller bandespillet, så kan være med til at skabe overtallet. Så er det jo en udfordring i dagens særfinale.
Det blev Jørgen Futsal Gentofte, der åbner scoringen ved nummer 8. Morten Larsen, stillingen er 1-0. Så var kvaliteten i afslutningen der fra Morten Larsen. Ja. Der manglede før. En af de spillere, som har spillet en rigtig stor turnering herovre. Ja. Bliver lagt derned. Tordenstøvle. Men nu får vi nok se en anden halvleg for, hvor København Futsal virkelig skal angribe. For helt sikkert, de bliver nødt til at lægge et endnu større pres på JB. Og hvor JB har mulighed for at køre de her farlige omstillinger. Det er jo klart, jo længere vind kommer, og hvordan går det med de her frispark og så videre, og hvor stor en rolle kan de få lov til at spille i den her kamp, fordi det er jo klart, når det er så intenst, så kan der godt blive gået flere frispark, og det er jo altså en gylden chance i de her tætte kampe. Hvad tror du, København Futsal siger her i timeouten? Jeg tror egentlig, at selvfølgelig skal de blive med at få flyttet JB-spillerne i det opbyggende spil. Komme rundt om den, komme ind og få de her, ligesom vi så lige før med JB, altså komme ind og få de her under mål ind mellem deres forsvar og målmanden. Få fundet det rum derinde. Det er meget enig, Mikkel, ja. Det er selvfølgelig en af de her ting, der er med mand-mand-presset, som København har gjort her. Man kan godt være lidt sårbar over for de her hurtige kombinationer, hvis ikke man er fuldstændig tæt på manden og følger med i de her hurtige løb, der kommer. Ja. Første, hvis spiller med hurtig pasningsspil med første aflevering, så er det virkelig der, man kan få den her blok ud og sejle lidt. Det ser man også i udendørs fodbold, kan man sige. Hvis man kigger på blokforsvar, det som virkelig skal åbne sig blokforsvar op, skal man bare spille hurtigt omkring det. Helt sikkert. Så er vi klar til at få spillet i gang igen. Så er der kommet spørgsmål på, hvordan FC Fjordbold vil klare sig mod de to. Ja, jeg skulle det det er ellers godt komme igennem. Godt komme ud af målmanden. Der må vi bare bange igen, Mikkel. Vi har ikke set det spil, så det kan vi ikke svare på. Nej, men vi snakkede lidt om det i går, det her med hvordan står Vest over for Øst. Vi havde nogle af Kolding-kampen, hvor de jyske hold er ikke der, hvor de er i Øst endnu. Så det er klart, jeg tror, vi dømte Kolding til at være et midterhold over i Øst, men det skal vi selvfølgelig ikke. Det er svært at sammenligne. Ja, der er sådan noget. Ja, det spiller sådan ikke lige finder en aflevering ind på Musa. Ja, stærkt deroppe, Kevin Jørgensen. Ja. Og jeg tror, at kamphældet der, de ligger gennem lidt op og kan køre nogle... Ja. Kom rundt om ham og få de her chancer inden bag ved Kevin og bag ved Københavns forsvar. Musa kommer til at træde JB-spilleren i hælen. Ah, 4-1 i frispark, det får ikke nogen betydning i den her halvleg. Men det burde det i hvert fald ikke at få. Godt pres her, Tobias. Tilbage og stoppe det. Har de en mand-duel her, hvis det... bliver lukket godt ned i Kevin med returløbet her.
Jeg tror ikke, at København Futsal mener, at dommerne er på deres side lige nu. 2 tvivlkendelser, som er gået Gentoftes vej. Ja, det er 50-50, de færre. Nej, smider han sig alt for den, ja. Han ligger slet ind. Høj tænding på lige nu. Ja. Så er opstillingen der. Så er vi en 3-3'er. Og Louis, takler han med hovedet, Tobias Overlader, tror jeg. Ja, det tror jeg. Så kan de køre den igen. De ligner der en. Det bølger lidt lige nu. Ja. Han vil der for et frispark. Har måske en sag. Rasmus Sluk går lige ind og siger ro på. Rutineret anfører fra Gentofte her. 30 sekunder tilbage, nu skal de bare ikke give noget væk. Kan man sige, 30 sekunder er rigtig fint for København Futsal til at få sat en stor chance op på det her hjørnespark. Ja, helt sikkert, og vi kan se, at det er noget indøvet noget, der kommer en hånd op og 5 fingre og så videre, så det er en eller anden, de har snakket om. Så tager de så den her timeout på det. Så er der kæmpe diskussion ude over ved dommerbordet. Jeg er lidt i tvivl om, Mikkel, ser du, hvad der sker derovre? Hvorfor de er helt oppe at køre? Det er noget med timeout, at gøre, tror jeg. Og vi får en timeout til København Futsal. Senior assistenttræner er helt rød i hovedet af raseri, kan jeg se derovre. Nu er det vigtigt, at de bruger så meget fornuftigt, tænker jeg. Det er vigtigt, at de bruger så meget fornuftigt nu her, når de har kaldt den i forhold til de sidste 30 sekunder. Ja, helt sikkert. Jeg tror lige, der var tricksbogen var fremme, og så ved de, hvilke spil, der skal køres nu. Det bliver... falder han lige Tobias. Ej, jeg skulle afslutte på den der. Ja, en skam, han glider her. Ja. Lad ellers se dejligt. Ja, der var en god pluk der. Skal vi så spørge, at de lægger din op i den anden, hvis det går helt galt. Han forflytter sig godt lige nu i JB. Ja, så får de indkastet også. Skal fast i bolden her de sidste 14 sekunder. Mikkel, status på første halvleg i finalen her. Hvad tænker du? Ja, det var, som vi har forventet, som begge trænere siger, ikke? Også en taktisk affære, hvor det er de her små løb, der ligesom kommer til at skabe kampbilledet, ikke? Også dem, der flytter sig mest, og dem, der lige får sat en kombination ind, der kommer chancerne også. Hvad tror de to hold skulle snakke om her i pausen? Det er jo klart, de kender hinanden så godt, og de vil forsøge, hvordan, især for København, hvordan de kan få lukket op og komme til nogle store chancer. De begrænser, hvor mange chancer de har haft på de her etablerede angreb, som de har haft. JB lever liv på de her omstillinger, og det har de gjort det godt i løbet af kampen. Så jeg vil sige, der er intet, der er afgjort i den her finale. Alt kan ske. Ekstra kamp i morgen, eller en modsat kamp på udebane eller hjemmebane, så det er nu, de skal have fundet det sidste frem. Godt spil her. Kommer de ned bag forsvaret, godt kommer ud af næste og lukker. Kommer godt ud fra pausen, København. Kan man sige, 1-0 er ikke urealistisk. De har spillet meget tætte opgør, så hvis man forventer en målrig kamp, så får vi det desværre nok ikke. Nej, det plejer at være lidt enten eller mellem de her klubber.
enten så er der åbent, eller så er der lukket, og i dag ser det ud til, at der er forholdsvis lukket. Det er jo det her, de to hold har arbejdet hen mod hele sæsonen, kan man sige. Det er den her finale. Hvis han vipper et mydder siden deroppe på Glenn Clifford, så er det en rigtig fin mulighed. Godt forsvarsspil her. Clifford. Og gode afslutninger, altså en spids vinkel, men den tager stolpen. Så kan jeg se, at vi har fået et spørgsmål fra Michael, der spørger efter, hvor mange landsholdsspillere, der egentlig er med her i finalen. Sådan, hvis vi kigger på den seneste kamp, som de spillede mod Sverige over i Farum, så det er jo sådan set en del. Det er 8 fra Gentofte, og så 2 fra København Futsal, men der er ikke mange af de her spillere på de 2 hold, som ikke ligger i den her periferi til landsholdet. Der er blandt andet Clement Clifford, som også er omkring landsholdsspillet, som er hentet ind her, kan man også godt regne med, og Rasmus Lyks. Lige ved at komme igennem. Tager han bare med en stor brødskaster ned næsten. Der kommer en af de her barriere. Sindssygt godt taget. Og det jeg tror, de prøvede at lave før lige i pausen. Og dengang han lykkes der, det er jo selvfølgelig en fantastisk reaktion derinde fra virkelig kvalificeret spark fra Tobias her. Ja, tæt på at få fundet det her rum. Halvstore chancer, de har spillet sig til her de første par minutter fra København Futsal. Ja, godt brudt. Kommer lidt screening her. Lige ved at miste den der, men holder sig godt fast i bolden. Han er hurtigt for fødderne, Louis her. Ja, lige præcis. Musa, han er også en, der har spillet rigtig ring til mange minutter for København Futsal. Han er kvalitet for det her hold. Ja. Specielt nu selvfølgelig, hvor Amin ikke kan deltage i finalen. Ja, det var en lang rejse for ham. Ja, det må sige for en halvlejer lidt. Og det er jo en... det er også godt spillet her. Får de spillet ind om. Der er noget med det her med at få vinkel på det og få fundet de rum. Det er godt lukket ned for Morten Falks afslutning her. Som har været yderst stabilt spillende for sit hold. Ja, det er klart, som anfører betyder Mads helt usandsynligt meget for det her Gentofte hold. Og også en fremragende fodboldspiller.
Hvis det er vildt at få den med, der er. På Zlatan-måden. Det er en skam, de ikke tør at køre de Louis der, mand. Så havde de ellers fanget Tobias højt op i banen, der ikke var kommet med hjem. Det er lagt op. Dybe bolde. Ja. Det er alligevel lykkes. Men ingen problemer for Rasmus ind i... Og tilbage løber med Siva, der får brudt bolden. Ja. Kommer Tordenstøvlen ind igen. Ja, jeg spænder mig, hvor lang tid der går, før han får sin første afslutning her. Ja, udmærket tanke. Så fik han de alligator her i halv. Det er ikke første gang. Det ser ud som om, at FA København har sendt en ekstra målmand til opvarmning. Ja, her kommer Ja. et dunderskud. Godt taget derinde fra målmanden. Det er fremragende. Tilfældighed her. Vild jubel. I ved, hvor vigtigt det her 2-0-mål er. Ja, det er stærkt af Andreas Birkedal, der kommer ind foran det her, som vi snakker om. Ford tager chancen her. Kevin Jørgensen et skud på mål, eller om det er en tiltænkt aflevering, det ved jeg ikke, men... Altså bag om hælen nærmest støttebenet. Uden chance for målmanden derinde. Han kan simpelthen ikke nå at reagere på den. Det sætter selvfølgelig København Futsal i et dilemma. Nu skal de til at spille allerede nu, eller skal de blive ved med at spille deres eget spil? Ja. Målscorer nummer 7, Andreas Birkedal. Flytter sig godt her af København Futsal. Ja. Det er virkelig vigtigt, at de får spillet hurtigt, så de kan få finde nogle huller i Gentofte forsvar. Det er en skarp vending. Ja. Viser Musa virkelig, hvilken teknik han har. Og det kan måske være en af Københavns muligheder, det er at få Musa rigtig op. Det er klart, på et niveau som det her, så kræver det store spillere til at afgøre kampen. Det kan jo sagtens være en Musa, der hvis København skal have en chance, der er spark. Det er tæt på, at den lige bliver rettet af, men fremragende reaktion derinde fra Næs. Ja, han ser den sent. Ja. Og lidt diskussioner med tredjedommeren over nu igen. Andreas Birkedal beder om at blive taget ud. Jeg tror, der er sket noget med hans sko. Ja, jeg tror, det er ligesom om, at sålen er gået op. Ja. Men det er vigtigt, at han bliver ind og spiller til at spille sig, så vi ikke ser sådan en udskiftning Skovbakken laver i kvindekampen. Jeg skal selvfølgelig sige bagefter, at han scorede med ødelagt sko. Det giver lidt ekstra.
En afretter igen. Så, ja, kan folk nå til højre benet? Det Ja, kan det han. kan. Slår han Det var helt lige op. præcis modsat, som vi snakkede om. Det er svært at se, om den bliver rettet af. Meget, meget kvalificeret spark, han har her. God første berøring. Ja, det kan godt være, at han tager skinnebenet. Super spark fra Musa. Bringer spænding tilbage i kampen Selvfølgelig her. det kampen havde brug for lige nu. Reducering fra København, der presser ham til at komme endnu længere frem på banen. Ja, okay. Kvarter. Det er lang tid. Det er rigtig lang tid. Der er indtil der er afgjort nu her. Det stiger sig lige ud over sidelinjen her. Ja. Rasmus ryster også på hovedet af en sjælden teknisk fejl set fra hans side af. Så er vi Anders Birkedal tilbage i halen igen. Kan ud og få lappet sin sko. Igen et godt opspil på Tobias. Jeg tror, det bliver lavet op til spark igen. Ja, sagtens være. Findal, han trækker lidt ud. Ja. Han kommer her. Ja. Ja, det er en ganske kvalificeret afslutning. Ja, virkelig god afslutning. Det er at sige, de har virkelig været skarpe i afslutningen i forhold til sådan nogle af damekampene, vi har set. Alligevel, de skyder meget mere. Imponerende, at Nisser kan ramme en meter fra hjørnet hver eneste gang, han kaster dem ud i de her... Jamen, det tror jeg, han har trænet meget i, så de kan op og lægge det høje pres. Der er en god Tobias, der spiller op på ham. Ja, helt sikkert. Fylder godt i landskabet. Næsten 100 kilo. Så rammer han hjørnet. Ja, Zakaria, ja. Vigtig, han holder den der. Ja, så tager han det gule kort, må det tager være. han ind for holdet, ja. Morten Larsen. Helt bevidst gør han det her. Ja, selvfølgelig. Der er heller ikke nogen brok. Han er helt klar over det. Rutineret Morten Larsen, der trækker ind for holdet her. Det må være sådan en, der ikke går i bødekassen. Ja, det plejer at være lidt billigere. Så offer han sig Morten Larsen på bordet her helt alene. Stå de her 5 meter væk og vente på, der kommer et tryk. Ja, igen en indøvet, men får ikke rigtig noget ud af den. Han kommer lidt for tæt på muren der i forhold til at vinkle. Hjørnesparket. Her kommer så en af de her til Tobias Orla igen. Ja. Kan også godt med venstre eller højre. Ja, der er Tobias lige prøver at tørre lige at vippe ydersiden, så er der næsten en friløber. Selvfølgelig en svær detalje.
Han er svær at spille igennem 2 years deroppe. Tænker han nu, hvis han er klog? Ja. Det er lidt kommunikerende mellem dommerne her. Utilfredshed over på bænken ved København Futsal. Ja, en god dybdebold. Nej, det er lige fristet til at slå spark på den første gang. Ideen, ja. Svær bold, han prøver her. Mads Falk. Fremragende. Der er Hans, ja. En god lille kig væk, dybdebold han slår her, Jim. Skal have nogle lidt i dybden her, han kommer der. Får vi ja, de tør ikke at køre den. Gentofte spiller den sikkert ned i bagspillet. Mulighed for at bygge op forfra igen. Ja, kommer frisparket. Ja. Tre på den konto. Tror du, det kommer i spil, Mikkel? Det er selvfølgelig svært at sige, men 3 på de første 10 minutter, og vi ved, at det bliver lidt mere... København bliver nødt til at gå lidt højere op og presse her, jo tættere vi kommer på slutfløjte, så det er klart. Selvfølgelig kan det have indflydelse på spillet. Vi så i går, hvor god JB er til at omsætte de her det 6. akkumulerede frispark. Der har vi en, som bare venter og triver på at komme ind. Ja. Ej, der er så god aflevering ned gennem banen igen der. Hårdt slået. Smider de den her. Måske lige optimistisk nok. Oj, en kvalificeret afslutning har sådan et sted her. Kommer de hurtige kontraer, når der er plads af en sidebanen. Ejlsen, der er tæt på at få. Det skal de være glade for. Den bliver ikke dømt. Hver gang der er en dommerkendelse, så er en af bænkene helt op at stå. For at selvfølgelig påvirke dommeren her. Ja, vi kan se Birkedal med en ny sko. Ja. Vi kan 2 farvet.
Mikkel, vi kan også småt begynde at kigge på eventuelt en turneringsspiller. Ja, har du nogle favoritter der? Flere bud, altså jeg ved, begge klubber fokuserer meget på kollektivet, det er jo, men selvfølgelig er der nogle udstikkere på holdene. Det er klart, en årets spiller som Zakaria, der styrer det her JB-opbygningsspillet, ofte står stærkt. Men en spiller som nummer 10 her, Musa, er også en, der sagtens skulle få det her turneringsspiller, spiller fremragende i semifinalen også. Ja, også Musa begynder at tage lidt mere ansvar efter, at Armin ikke rigtig er med i den her kamp. Helt sikkert. Men der er jo mange, altså en Mads Falk fra JB er jo også absolut en af de turneringsbedste spillere. Ligger han den op i fylder han godt. Ja, hurtigt fodarbejde af den store mand. Brock, så det var 5 meter reglen, men Tobias mener ikke, han er 5 meter væk. Det tror jeg, han er ret i. Det er mulige afslutninger. Der laver han frispark. Ja. Klog Louis, han mærker lige nærkontakt bagfra og vælter. Og ligger sig ned. Skær lige ind foran og får der benspænd fra Tobias. Jeg ved, han kommer og orienterer sig. Mads Falk. Godt brugt af Louis og giver Han stor chance her. Ja, det er en stor chance. Så er vi med lidt høje pres her. Ja, en lille teknisk finesse fra overladet. Det er et godt forsvarsspil, mand. Ligger han den op til indkast? Ja, den kommer herop til os. Ja. Prøver han på at skyde kommentatorerne ned? Jeg synes ellers, vi har været vældig søde med. Ja, det synes jeg også. Det kan ikke være bekendt. får sat presset godt her i JB. Ja. Det er en god aflevering. Stærk af Zakaria. Og venstreben er tydeligvis ikke stærke ben. God fodruller han har med bolden der. Mikkel, hvor sent skal vi hen i kamp, hvor man skal begynde at overveje det der med at spille til målmand med op fra Københavns side her? Det er klart, i futsal er den her effektive spilletid, så 7,5 minutter er jo 7,5 minutter, hvor bolden er i gang. Så man kan godt køre den lidt længere med standard her.
det er også svært at sige, hvordan København Futsal ser på det her med at tage målmand op. Er det noget, de har virkelig trænet, eller hvordan ser de det? Ja, ellers en teknisk fin her fra Clifford. Men det er klart, når vi kommer længere hen, og hvis JB begynder at gå ned og væk fra deres mand-mand-pres, så kan det godt skabe det her ekstra mulighed for at finde tomrummene rundt i deres defensiv. Vi så det med Fortuna Hjørring, da de spillede med 5, kom de til nogle store chancer, da de spillede med 5. Han ja, forvippet det. Meget atletisk Clifford, der... Ja. Godt brugt af Clifford. Vi sidder der hurtigt i JB lige nu. Skarp vinkel. Ja. Stor chance. Der kan man se, hvorfor man ikke skal sidde på forreste række. Ja. Fik bolden lige i hovedet. Den tilskuer, der fik den tunge bold at mærke. Spændende, de prøver at gå op og lukke kamp og stjæle bolden højt her til sidst. Gentofte. Ja, det kunne sagtens være en mulighed for at presse Københavnerne yderligere. Det er fedt, at han lige holder fast. Ej, hvor er det klogt rutineret. Ja, den tager han. Og godt også mærker presset her. Louis, han er godt klar over det. Ej, det er skidt. Kommer han igennem alligevel? Så bliver den lagt op. Ja. Det var det, der var planen. Ingenting dømt, så får de omstilling her. De er hurtigt hjemme. Næsten ved at blive en 3 mod 2 her. Ja. Har de lagt Tobias helt op bag forsvarskæden, så falder ned og har mulighed for at spille ind på. Lige ved at støde næsten i målet der. Lige ved rimelig godt drejet rundt der. Han kan nogle tricks, store mand. Ja. Det var også fint for ham at få et mesterskab på næsten hans hjemmebane. Ja, han er... Det ligger det værste sted. Ja, så er han meget alene nu. Hvor han meget godt omtunget indkast der.
Lidt det samme som vi så ved målet, en kort tilbageaflevering, og så det her forsøg på at lægge den flat ind. Han finder de rumme. Så han er farlig, når han bliver ret vendt dernede. Ja, helt sikkert. Han er dygtig i de her mand-mand. Jeg tror, der kommer lige noget detalje igen. Prøv at se, hvordan I stiller op. Godt brudt. Rigtig godt pres her. Så lige ved at fyre kanonen af der. Hey, falder Tobias lige med på den der. Vælger at søge dybt i stedet for lige at falde i vinkel. Lige ved at blive kantet der. Hvilket kan man sige her, med de sidste 4 minutter tilbage af kampen, så er det nu, jeg tænker, man skal begynde. Ja, så kommer timeouten også fra København. Tager jeg nødt til at tage han et par justeringer i forhold til at få sat spillet op her de sidste 4 minutter. Ja, Nicolai sidder lige hernede og skal... Jeg synes at være på benene igen. Nå Mikkel, nu bliver det spændende at se, hvad København Futsal kommer med her efter timeouten. Jeg kan se, at de har fået en ny keeper ind. Nu kører de spillet. De kører med den her ekstra. Ja. Nu spiller de allerlinde, som man kalder det. Top mål, når de angriber. Det passer meget godt med de her 4 minutter. Han kan også kaste med den. Ja, jeg tror, de prøver på at få bolden højt i banen og kan sætte spillet derfra. Det nu kampen bliver afgjort, Mikkel. Det er nu. Et vigtigt spil, de er i gang med her. Ja, vi skal have tørt ned i hjørnet, tror jeg. Det er måske det hende af mange lidt i det her rigtig fint setup. De her mangler lige nogen, der kan mobbedrenge eller piger. Spændende at se, hvad de kan her, når de spiller med 5 mand i angrebet i København. Det er selvfølgelig vigtigt med bevægelse, men det har lidt en tendens, når man, hvis ikke man har styr på det her spil, når man får 5 ind, at det bliver lidt for stationspræget, og man kommer til at stå lidt stille. Hver gang de tager noget løb, de her to her, så er de rigtig gode til at screen hinanden og spærre ud sin arm. Man kan se på dem, de kigger på... Ja, skal han passe på, Mads Falk her. En kampstor bedre. Musa er ved at lave en kæmpe... Ja. Nej. Skulle han måske have lagt den tilbage til Louis, stod lige bagved ham. Og så så sparker den helt sikkert ud. Her tænker jeg, at man næsten skulle have Kevin ind lige for at fyre kanonen af, for at teste en ny målmand. Ja.
gør de så til det alligevel. Godt spillet her. Hopper de på Falk. God redning. Træder de lige derind. Nubbet den i stedet godt Kevin Clifford. Offrer sig for holdet her. Godt spil af Mads Siva. Sindssygt godt målmandsspil. Godt tilbage løb igen af Mads. Ja, fint. Så kan de komme op og få angreb. 5 spillere igen København nu. Ja, det er tæt på. Stærk med Siva. Der må han ikke smide den. Gør alt for at lave frisparket der. Ja, Luke er også lidt utilfreds med dommeren. Han mener, han bliver rykket i trøjen, og det kunne også godt se sådan ud. Det er det går ind i de sidste 3 minutter i Final Four. Man må forvente, at... han gør alt for at stoppe ham der, Rasmus. Ja. Får man stoppet der. Ja, her har vi igen... Skal han ned og hente Musa? Han ved, der er hårdt pres. Ja. Klog spilling. Lad den køre ud. Der er altid ikke Kevin, han viser her. Der var muligheden ellers. Kæmpe chance her. Fantastisk vending af Clifford derinde. Så det er simpelthen bedre kvalitet afslutning her. De ser keeper her, som takker den griber. Han har virkelig kamp om hver eneste nærkamp lige nu. Det er jo her, det bliver afgjort i sådan en kamp som den her. Altså, det er små marginaler med, hvem der vinder de her tacklinger. De kommer ikke rigtig... Husal! Mads Vald. Mads, der skal han være mere kold. Lidt problemer med at spille forbi den her forsvarsspiller fra JB. Nu 3. gang, de mister den deroppe. Ja. Hvis de havde været smart, så de straffede det nogle hårde Gentofte. Det er dejligt, at man kan spille op på sådan en teknik. Han har Clifford. Åbent til skud ellers der. Så har mulighed. Han vælger at fremrage. Der er han finalen her! Anføreren for Gentofte, Mads. Det er fremragende overblik, Mads. Stor jubel. Og det er allerede spillet her, vi ser Mikkel. Ja, det er jo konsekvensen ved at tage det her med målmanden. Nu ser det mere svært ud for, at man kommer tilbage. Ja, 2 minutter. Skal en hurtig reducering på det her? Skal de ikke smide den igen, og så... Ja, de skal simpelthen have så hurtigt muligt op inden for sådan en afslutning på. Så kommer der frispark. Klog spiller ham der er Lux. Rasmus Lys, som har fået hentet ind her til finalestævnet. Undskyld, men selv, og denne gang der får han en advarsel. Et mål her, Mikkel, så kan de virkelig komme om og sætte pres på igen. Ja, det vil ikke gøre noget. Så overbefolder de området inden for Næs. Den må ikke ramme. Der er simpelthen afviklingen bedre den her. Hammer første forsvaren. Og igen bliver blokeret.
kan stå og skyde til det, så op og forsvare sig ned, der Gentofte jubler over hver eneste lille blokering, der kommer. Musa, og han skal spille her til sidst. Smider den lidt for nemt over for Mads Falk, men får den vundet igen. Vi vil gerne have frisparket. Bænken virkelig op og køre igen derovre. Så Mads Falk kunne også være en af dem, man kunne pege på. Han har virkelig været vigtig for Gentofte holdet her. Ja, 1 minut og en timeout. Det er de får lagt til en lille dæmmer på det hele. Helt sikkert 58 sekunder, eller hvor meget det er, vi ender med at have tilbage. Det er 58 sekunder, vi kan godt ønske Gentofte. Det næste angreb bliver altafgørende. Vi så i går i Kolding JB, hvor hurtigt det er. En kamp kan blive afgjort, så selvfølgelig, jeg tror det var 2 mål på 40 sekunder, så det er ikke umuligt. Jeg tror simpelthen Gentofte får klog til, at det sker. De står godt i defensiven. Så er vi klar Mikkel med et virkelig vigtigt angreb her nu, hvis de skal have fat i bolden. Tror du Nissan vælger at kaste nu til indkast op på banehalvdelen? Ja, de står højt på banen i København. Jeg skal bare smide den op. Han skal bare holde bolden på spil på så lang tid som muligt. Der er selvfølgelig tænding herovre. Ja. Jeg tror, han lige vil have en alvorsnak med ham. Går ind og dækker på bolden efter der er spark. Han er fuldstændig ligeglad med det. Det er bagateller. Der sker så meget. De skal tage en afslutning på, så de kommer op og presse den. Nej. Skal jeg bare lægge ned, så ja. Men virkelig en rigtig fin taktisk præget finale, vi har set her. Ja, JB gør det som... Nej, det er Mads Falk igen. Skal vi se, om de vælger at gå hen og give hånd her, og de kaster håndklædet i ringen, eller de vælger at spille færdigt. Så vil det altid nogle af EM-kampen, at hvis kampen er bare afgjort, så vælger de bare at give hånd, og så er kampen slut. Det gør de ikke, de vælger at spille videre. Det er 2 mål, nummer 10, Mads fra JB Futsal Gentofte, der dermed er foran stillingen 4-1. Nej, det er også godt spillet herinde. Nej, der får de en stor chance igen. Der får de frispark. Nej, det gør det ikke. Men som jeg vil sige, altså, det er jo svært. Resultatet kan vi jo ikke rigtig bruge til at sige, hvordan de Nej, lige præcis. Men de gør det, som de er gode til. Får et par vigtige mål. København har simpelthen ikke fået... Det er blevet bedre herinde, men de har ikke fået nok afslutninger på de her etablerede angreb, som de har kørt. Og sin målmand i Gentofte har stået en helt fantastisk kamp. Ja. Nu har den op i band. Ja. Halvanden sekund, det... Ja, man kan også se, hvordan de har taget guldhattene på over på Gentoftes bænk. Ja, de erkender her, det er slut. Stort tillykke til JB Futsal Gentofte med at vinde DM-guldet. Og håneretten.
Der bliver noget at fejre på turen hjemover fra Jylland af.